Her er en kort gennemgang af formlen for annuitetsopsparing. Annuitet betyder, at vi betaler det samme beløb flere gange. Og her taler om opsparing, så i den her situation betaler jeg altså et beløb. Det kunne være ind på en bankbog, og det gør jeg det samme beløb mange gange. Det beløb, jeg betaler, det kalder vi for B, det indbetalte beløb, og det beløb betaler jeg N gange. Jeg gør det med faste mellemrum, og det mellemrum, det kalder jeg en termin. Og hver gang der er gået en termin, så får jeg renter på det beløb, jeg nu har indsat på min konto, og efterhånden som tiden går, så vil jeg have flere og flere penge sparet op, og det beløb, som jeg har sparet op til sidst, det kalder jeg store A. Der er altså 4 bogstaver, 4 parametre, som bestemmer, hvordan det går med min opsparing. Jo større beløb jeg indbetaler, jo større B er, jo flere penge får jeg selvfølgelig sparet op. Jo større renten er, jo flere penge vil jeg få sparet op. Og jo flere gange jeg indbetaler mit beløb, jo flere penge vil jeg få sparet op. Så lad os prøve at kigge på et eksempel. Lad os sige, at jeg gerne vil spare 10.000 kroner op. De 10.000 kroner, det er altså mit slutbeløb, så store A skal være 10.000. Renten den er opgivet til 0,8% pro anno, og der er indbetalt et beløb hver måned i 3 år. Spørgsmålet er, hvor stort er det her beløb, der er indbetalt, det vil sige det lille b, som jeg gerne vil have beregnet. Jamen så kan jeg jo tage de tal, jeg kender, og sætte ind i formlen. Nu har jeg sat tallene, jeg kender, ind i formlen. På A's plads har jeg skrevet 10.000, fordi det er det opsparede beløb. På R's plads, der har jeg skrevet 0,008 og divideret med 12. Det er fordi den årlige rente, den var på 0,8% om året pro anno. Men der var jo indbetalt hver måned, så jeg skal på R's plads skrive terminsrenten eller den månedlige rente. Og det vil sige, at jeg er nødt til at tage renten og dividere med 12. Læg også mærke til, at renten det var 0,8%. Og procent det betyder per 100. Så på R's plads skal jeg tage de 0,8 og dividere med 100. Det er stadigvæk den årlige rente. Det giver 0,008, og så dividerer jeg med 12 for at få renten per måned. Det skal jeg lige huske at gøre for neden også. Der skal jeg også dividere de 0,08 med 12. På N's plads, der skal jeg skrive antallet af indbetalinger, og det var 3 år hver måned, så på N's plads skal der stå 3 gange med 12. Nu er det B, jeg gerne vil have beregnet, og det gør jeg ved at lave en solve igen i Inspire, så det viser jeg lige. Nu har jeg skrevet min solve-kommando på hver side af den blå ligning. Jeg skulle lige huske at dividere med 12 igen hernede. Og så skriver jeg komma B, fordi det er B, altså det indbetalte beløb, jeg gerne vil have beregnet. Så trykker jeg Enter, og så svarer Inspire, det indbetalte beløb, det er B, 274 kroner og 55 øre, som altså er indbetalt hver måned i 3 år til en rente på 0,8% pro anno. Det vil give en samlet opsparing på 10.000 kroner. Til slut vil jeg lige vise en graf, der viser, hvordan sådan en opsparing den vokser. Den kommer her. Ud af min x-akse, der har jeg antallet af indbetalinger. Og når jeg har indbetalt 0 gange, så har jeg selvfølgelig 0 kroner på min konto. Op ad y-aksen, der har jeg det samlede opsparede beløb. Og jo flere indbetalinger der er, altså jo længere jeg kommer ud af x-aksen, jo flere penge vil jeg også have sparet op på min bankkonto. Og den vokser jo, så den bliver stejlere og stejlere, dels fordi jeg får renter af mit indsatte beløb, men også fordi at jeg jo indbetaler et beløb igen og igen og igen. Så kurven her, den er lidt snyd, fordi den skal jo vokse i nogle, som en slags trappe, fordi jeg indbetaler jo et fast beløb n gange. Det var annuitetsopsparingen.